Og her er min sang. Abisavi, jeg silkebli, at jeg Hvad hedder du? Toge. Nej, jeg mener Asyr. Nej, Okay. Asmar. Asmar og Asyr. Du hedder Asmar. Okay, du starter, Asmar. Jeg hedder Silkebli. Vi skal Okay. Super Bowl, Adi Shawi. Shatu Yapa. Shuma Wilali Waliwa. Wali Redro. Rela. You cook kachibo. Shua. Okay, nu har jeg gjort. Powder. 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 Nej, nej. Powder. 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 Nej. Nej. Simbadum. Hajibadum. Banabani balika. Banatræde watibo. Nej, jeg skal nej, du skal slå kaninen for mig. Body basum, body basum. Dampasha, kongen chappa, hakasta chappala. Okay, nu skal vi lave et rocknummer. Ida, prøv lige at hoppe, og så falder jeg bare. Det var ikke mening. Nu skal vi... Men nu kan I se her. Vi laver saltoer i luften. Vi laver koldbøtter. Vi laver saltoer i numsen. Ja, vi siger tak til Azur og Asmar.